Sidder jeg og sipper min gin tonic, mens jeg venter på de første gæsters entré. Ser ud over rummet, de her land, der farver lys og en scene med et klaver. Vejret er en tæve og regnen siler ned, ølanlægget spinner som en drøm. Drejer rundt på dansegulvet, stanser klodet i den dyb sorte nat. Præcis. Skal blive alt igen. Og jeg danser rundt på gravens rand. Skal blive alt ihjel. Ihjel af tidens tand. Ihjel.